det betyder meget for den lille familie, hvor det ændrer mange ting for os. Altså, jeg havde sgu ikke fået den ord, hvis ikke det var for det. Det havde jeg ikke. Hej. Jeg hedder Michael. Jeg hedder Jakob. Jeg tænkte, det kunne være en god idé, at I to mødte hinanden. Fordi, hvis vi nu begynder med dig, Michael. Du har for første gang meldt dig som indsamler for Kræftens Bekæmpelse. Det har jeg. Vil du ikke prøve at fortælle os, hvorfor du har det? På det tidspunkt er jeg gået på barsel, og skal nok ud og slendre en masse med barnevognen alligevel. Og så tænkte jeg, at jeg godt kunne få en tur ud af det, og så støtte et godt formål samtidig med det. Så du har ikke sådan selv haft kræft inden på livet? Ikke nogen, jeg selv har haft det sådan helt tæt på, nej. Sådan er det jo desværre ikke for dig, Jakob. Nej. Jeg har en kæreste, der er kræftramt, og med et lille barn på 6 måneder hjemme, der er født under strålebehandling. Annelise, som min kæreste, fik konstateret en hjernetumor. Og der var hun 10 uger henne. Vi blev lovet, at alt så fint ud, så vi kunne godt fortsætte graviditeten. Vi måtte igennem et strålebehandlingsforløb i Skype, så vi måtte flytte til Aarhus i 6 uger. Så vi kom til Aarhus og startede strålebehandling, og hun var højgravid. Hun skulle føde den 22. august, og da vi ramte omkring 1. august, der kunne hun ikke ligge på strålelejet mere. Så hun måtte sættes i gang, og vi fødte vores lille søn, Nord, 3 uger før tid. Og Annelise kunne fortsætte stråler, og i dag har vi en fantastisk sund og rask dreng. Grundet af det her. Hold da op. Hvordan har det været som pårørende at stå i det her, den her splittelse mellem at både være rigtig glad for at vente i det lille nyt liv, og så samtidig måske frygte at være tilbage alene? Jeg har tænkt meget over det sidste år, vi har været igennem, at det nok har været mere praktisk, end det har været følelsesmæssigt forhold, vi har været i. Vi har sgu tænkt, at vi har en datter på 3 år også, der har været igennem alt det her sammen med os. Hun skulle ikke mærke det her. Og vores lille nyfødte, han skulle også komme godt til verden. Ikke? Men det er fucking hårdt. Altså, det er vildt hårdt. Det giver mening at høre din historie, og vide, at det, men at det, at det hjælper nogle mennesker som jeg med jeres situation. De gør en forskel. Og grundet, at vi kunne tage til Aarhus og få den strålebehandling, ved at det er meget mere præcist, har også gjort, at hun kunne få stråler, mens hun var gravid. Og ellers så havde de skulle fjerne barnet før. Og så er det ikke sikkert, at der havde været barn. Jakob, hvis du nu skulle sige noget til Michael og andre, som overvejer at samle ind? Gør det, fordi det betyder meget for den lille familie, hvor det ændrer mange ting for os. Altså, jeg havde sgu ikke fået den ord, hvis ikke det var for det. Det havde jeg ikke. Der kan ikke forskes nok, der kan ikke støttes nok om de behandlingsmuligheder, der er. Det kan redde rigtig mange familier. Jeg kan ikke forestille mig, hvordan det må være. Både at skulle, altså bare det at få et barn er jo selvfølgelig en stor omvæltning, men at få at have den portion med oveni, det må være hårdt at håndtere. Både at skulle være stærk over for din kone og også børnene. Det gør bare, at det giver mere, meget mere mening for mig. Jeg har dig med, din historie med, når jeg går ud og samler ind. Ja, det betyder meget. Og det er vigtigt. Mere end du tror. Mm.